Jeg har fået udnyttet det rigtig gode vejr i sidste uge ved at gå i haven og få ryddet op og få anlagt en græsplæne. Og så har jeg samtidig med renset de fliser, vi har tilbage, og så har jeg givet dem noget flisesand til at slutte af med. Og det er blevet rigtig fint, så det kan vi gå og nyde hele sommeren. Men endnu vigtigere, hvis vi skal øge værdien mest muligt på det her hus, så skal det hele bare spille. Både indvendigt, men også især udvendigt. Så læn jer tilbage og nyd en hel uges hårdt arbejde kogt ned til 10 minutter her til jer. Som I kan se på billederne her, så er den kære flisehave godt groet til med både nedfaldende blade og jord fra mange år, går jeg ud fra. Så det er nok noget af det første, vi vil starte med at få fjernet i fællesskab med Lena og jeg. For planen er jo som sagt, at vi vil have en græsplæne herom, både til vores egen hund nu her, men også fordi, at børnefamilier, som er målgruppen, højst sandsynligt vil foretrække at have en have. Så det er ellers i gang med haveredskaberne, og så har vi ellers nogle store, klare sække, som vi putter det hele op i løbende. Nu er vi jo i byen, og så har vi ikke bare lige en kompostbunke, vi kan smide det hele i. Og når vi kommer ud på genbrugspladsen, så er det nemmere at skille sig af med, når det hele er i sække i forvejen. Det er bare vigtigt at huske at tage til at løbe, så du ikke skal gøre det på genbrugspladsen. Og efterhånden, som vi laver fremskridt her, så kan man se, at der rent faktisk er fliser over det hele. Og de faktisk er ret pæne, de fleste af dem. Og hernede i bunden af haven, der er der ellers et træ, der har fået lov at gro. Og med den størrelse, den har, så er det ikke bare lige startet hen over vinteren. Men det får vi altså fjernet, for et stort magnolietræ, det er nok til den her have. Og vi har endnu ikke det endelige design på haven, så vi vælger at lade nogle af fliserne blive i tilfælde af, at vi skulle få brug for dem. Vi er nemlig ikke interesseret i at lave mere arbejde end højst nødvendigt. Og kan vi genbruge nogle af fliserne, så gør vi selvfølgelig det. Så det er egentlig hjørnet ned til højre under træet, hvor vi lader fliserne blive til en start. For det kan også give os en sti ned til den solskinsplet, der er dernede om aftenen. Og når vi så endelig har fået fjernet det værste skidt og snavs, så kan vi gå i gang med fliserne. Og så er det ellers bare med at få pakket traileren godt, så vi ikke taber noget på vej på genbrugspladsen. Og så kører vi ellers ud med første læs. Og så begynder det rigtig hårde arbejde ellers. Jeg vil tro, der er i omegnen af 75-100 kvadratmeter fliser, bare på det stykke, som vi vil lave til græsplæne. Så det er faktisk en okay stor have, vi kommer til at få her. Og efterhånden som arbejdet skrider frem, så finder man nogle teknikker, der fungerer. Og som I kan se her, så kører det bare på automatik. Jeg renser lige det værste mos for at gøre chancen for at komme af med dem endnu større. Og det lykkedes os faktisk i gåseøjne at få dem solgt. Altså de blev afhentet gratis, men det er også en kæmpe sejr for os. For en ting er at tage alle de her fliser op, men det ville være endnu værre at skulle køre dem alle sammen væk på genbrugspladsen. Jeg må ikke køre med særlig meget vægt, så jeg vil tro, det vil give en 10 ture frem og tilbage. Og så får vi lige de sidste fliser i almindelig tid, for det var en kæmpe sejr for dem op. Det var en afslutning på 10 timers hårdt arbejde. Som man kan se en lille smule på billederne her, så stikker der en masse rødder op fra mellem fliserne af. Og det er en slags ukrudt, som vil komme senere hen på sommeren. Og det får vi selvfølgelig fjernet i samme omgang nu. Men det kræver, at vi får det revet igennem flere gange for at få alle de her rødder ud. Og på billederne her, der kan man få en fornemmelse af, hvor stor haven egentlig bliver. Og det er jeg som sagt sikker på, at både vores hund, men også fremtidige køber kommer til at sætte stor pris på. Og her er alle stenene, vi har fået taget op. Det blev til næsten 5 hele øjepaller, stablet op til over hoftehøjde. Så det siger også en del om, hvor tungt det har været. Det at anlægge en græsplæne som det her, det kræver lige lidt forarbejde for, at vi får det bedste resultat. Først så skal jorden egentlig fræses. Og det vil de fleste nok gøre med en kultivator. Men indtil videre så sparer jeg på omkostningerne. Og så graver jeg haven op med en spade. For det giver egentlig det samme resultat, det er bare lidt hårdere arbejde. Udstyret det kan jeg altid skaffe senere hen på de næste projekter. Det næste step i processen er så at få planeret det, jeg lige har gravet op, så den får en lidt mere jævn overflade. Det gør jeg her med en rive, og det fungerer faktisk rigtig fint.
Efter man har gravet haven op på den her måde, så vil der naturligvis være nogle luftlommer og huller rundt omkring. For at få jævnet de her huller, så er det faktisk nemmest at trampe det hele med sine egne fødder. For på den måde, der kommer man bedre ned i hullerne, og samtidig så gør man ikke jorden for hård, som man ville gøre med en tromle. Og det giver græsfrøene bedre forhold for at spire. Og så er et smart trick ellers for at få planeret endnu mere ud og få det helt jævnt, at bruge sådan en Europaddle her, og simpelthen trække den rundt efter sig med en snor. For det gør underlaget utrolig jævnt, og det er en billig og nem løsning. Og som I kan se på billedet her, så er det blevet super plant, og jeg er meget tilfreds med, hvordan det er indtil videre. Det næste, jeg vil gøre, det er lige at få afsluttet den her takkede kant, vi har fået ved at fjerne fliserne. Og eftersom vi ikke er helt sikre på, at vi vil beholde fliserne, som de er her, så lægger jeg dem bare hurtigt igen, uden at støbe noget. Og hvis vi så beslutter sig for, at det er sådan her, det skal være, så kan jeg tage dem op og lægge dem mere permanent. Arbejdet her, det tog ikke mere end en halv time, så det er også godt givet ud for et flot midlertidigt resultat. Og jeg var heldig med at kunne finde en masse halve sten fra kanterne rundt i haven, og derfor behøver jeg faktisk ikke at skære en eneste flis til. Og det var blandt andet også derfor, jeg kunne gøre det så hurtigt. Og så vil jeg ellers køre hele haven igennem igen med den fintandede rive, og lige at få fjernet de sidste rødder og småsten, der skulle ligge. Og som I kan se, så er der altså stadigvæk en del tilbage. Og man vil sikkert også kunne finde flere rødder, hvis man kører det igennem igen, men vi går med det, som det er her. Og så ved jeg ikke, om det er sådan på alle genbrugspladser, men i hvert fald her i Middelfart, der kan vi hente muljord gratis. For måske I har lagt mærke til, at der var lidt sand under fliserne, og det er jo ikke noget, der er super meget næring i for sådan noget græs her. Så gratis muljord, det er perfekt lige at få fordelt ud som toplag. Og inden jeg vil til at så det nye græs, så tænker jeg lige at få fejet alle flisearealerne, for så at få dem vasket efterfølgende. Jeg har anskaffet mig, hvad jeg vil kalde en mellemklasse højtryksrenser. Den er ikke super kraftig, men den er rigtig god til privat brug og til at rense nogle fliser her. Og jeg er godt med på, at det ikke er den mest skånsomme måde at rense fliserne på med sådan en højtryksrenser. Men igen, så er den altså ikke super kraftig. Og en hurtig vask som det her, det burde ikke skade det store. De fliser, vi ser her, det er direkte ud til gaden, så at få dem renset, det kommer også til at give et rigtig godt førstehåndsindtryk. Og så vil jeg ellers bare give jer et minut eller to med det her tilfredsstillende rengøring. Og når alle fliserne er renset, og det lige er tørret lidt ind, så fordeler jeg ellers noget fint flisesand ud over, og så får jeg fejet det ned i alle fugerne med en helt almindelig kost, og det giver den helt perfekte finish til de nye i gåseøjne fliser. Så vil jeg indføre en ny grafik, jeg kommer til at lave i hver video, hvor jeg lige viser, hvor lang tid jeg har brugt på arbejdet, I har set i videoen, men også hvor mange penge jeg har brugt på materialer. Og på den måde, så kan I løbende følge med i, hvad jeg både har brugt af tid og penge på projektet. Men det samler vi selvfølgelig også op på, når det hele er færdigt i sidste ende. Og frøene, jeg har valgt at så, det er den helt klassiske blanding fra Turfline. Det skulle både give en rigtig flot græsplæne, men også en rigtig slidstærk en, som både kan leges på, spilles fodbold på, og også generelt være god i både skygge og sol. Og efter at jeg har kastet frøene ud på kryds og tværs,
så kører jeg lige riven igennem en gang mere, fordi optimalt set, så får vi lige dækket alle frøene med 1 cm jord. Og som I kan se, så har jeg lige hegnet græsplænen ind, så at frøene kan få lov at gro i ro og fred. Når det bliver 5-7 cm, så slår jeg det første gang, og derefter kan jeg slå det igen, når det bliver en 3-5 cm. Og når vi kommer så langt, så tænker jeg, at jeg kan fjerne hegnet og lade hunden komme derud igen. Og så synes jeg, at jeg også lige skal have lidt bonusmateriale, hvor jeg får rengjort det her alligevelende skur med højtryksrenseren. Det ser også super tilfredsstillende ud. Det kan virkelig mærkes i kroppen efter sådan en uge med hårdt arbejde som det her. Men jeg er sindssygt glad for, at vi fik det klaret nu her, mens det er godt vejr. Og så skal frøen ellers bare have lov at spire, så de kan få en pæn græsplæne til efteråret. For det kommer helt klart til at hjælpe med et salg. Og så har jeg ellers stadig lidt nedrivning til gode indendørs, så det kaster jeg mig over nu. Og så kan I ellers glæde jer til en nedrivning del 2, som bliver den næste video. Vi ses!